lyst, eller jeg får endnu mere lyst til at ønske, at Hitler han stadig var i live, til at udrydde alle, der skriver subscribe til Manny Man. Så bare lige, det, nu har I fået det budskab, ikke? Det er dumt at skrive det. Det er det samme som at skrive, gå ind og like min video. Det får ikke folk til at like den. Det får folk til at give. Det får folk til at tænke, jeg gider ikke at like den, fordi når folk siger, at jeg skal like den, så gør jeg det ikke. Altså. Det kan være, det var ham der. De har lige sagt subscribe til Manny Man. Det kan være, det var ham der Manny Man, som kom ind på din Twitch. Nå. Det er ikke sikkert, det er den rigtige Manny Man, jo. Åh, jeg kan se det i det 34. Ja. Åh, shit, jeg døde nu. Dagsmester. Vi er på her fantastisk, bror man. Styr jeg elsker mig. Jeg elsker. Velkommen til Swift. Det er det, man oplever, når man har en unwhitelisted server. Jeg elsker mig på. I det 35. Jeg har allerede subscribet, så jeg har faktisk ikke subscribet. Jeg har ikke subscribet. Jeg har ikke subscribet. Han spænder over sig, blev subs til Manny Man. Jeg gider ikke subscribe, fordi han er faktisk rigtig dårlig, når han får folk til at gøre sådan noget der. Stop. Vi tjekker ansøgninger om hver søndag, så det er i morgen, vi gør det. Men hvad er det for en ansøgning, du har sendt der? Vil I høre noget, jeg har oplevet? Vil I ikke høre noget? Ja. Okay, jeg har spillet en gang på den der Nightlife RP, ikke? Jamen for helvede. Hvad så, man? Fed server, I lige har startet! Det er i det 33 Swift. Swift! Fed server, man! Jeg Swift, i det 33. I det 33 Swift. Ja, han. Hej, Manny Man. Vi fandt også have den kæmpe. Prøv at det er lige før man skal hive en tank frem, man kan plukke alle dem der med. Slås. Nej, for han kan ikke RP, når der er han ikke har tøj på. Hallo. Okay, han er ikke RP. Hallo. Hvorfor er der så mange lige pludselig? Vi skal alle sammen have tøj på. Åh, fuck. Subscribe til mig. Fuck, jeg vidste. Fuck til Manny Man. Fuck til Manny Man. Fucking dårlig. Fuck til Manny Man, til fucking idiot. Du er RP bare videre, du har en rigtig god aften. Oh. Yes, jeg skal i stream, bro! Nu er det sådan, fucking Manny Man. Nej! Hold ned! Søg, er du muligvis kommunemedarbejder? Nej, det er jeg ikke. Okay. Der er han, jo! Åh, Manny Man is back in the town! Drengerøj. 327. Lad lige være med at teleport, for det er ret irriterende. Du ved, man sidder lige i RP, og så kommer bare teleport. What the fucking Manny Man! Åh, shit! Ja, det var ham, ja, det var så ham, jeg talte om. Åh. Kom en lortbil! Hun drejer til Manny Man! Destruer ham, man! Hun drejer til Manny Man! Goodbye to Manny Man! Fed stream, ikke? Fed stream. Gå ind. Fed stream, ikke, man? Åh, du har sådan en fed streamer! Du ligner en pædofil, der vil bare tage nogen med på dagplejen. Tak for alt det sjove, kammerat. Du må hygge dig, ikke? Og så lige herud, så kan vi gå helt ud til vejen, så er det ikke så langt. Åh! Yes, kan du stream nu? Okay, what's up, bro? Kan du lige blive dybt? Åh, ja, I love your stream, bro! Fuck, du gav mig et chok, Adam. Fuck dig. I love your stream, bro! Fuck dig. Jeg har en. Ja. 300. 332. Hej, Manny Man. Fuck dig. Nå. Ja, jamen det er...
Ja, så har man ikke mere at sige, hva'? Ej, ha' en god dag. Spørg til Manny-man! Oh, jeg er et øjnevidende. Jeg er et øjnevidende. Yes, can stream, bro! Tak for at give mig chance. Du er kun 13 år, lad være med at spille fejl. Ej, jeg tror, jeg har ikke gjort det. Ja, selvfølgelig. Så slå mig og se, hvad der sker. Okay, her. Ved du godt, hvad du har gjort forkert? Nej. Kan du forklare mig det? Altså, I siger... Yes, can stream, bro! Fed server! Prøv at se det. 1-1-1-1. 367 bliver bandet. Du skal... må godt komme ud og køre sig igen. Ja. Spørg til Manny, man! Det er godt, Manny, man. Manny, man, han hjælper mig igen. Ja, der er... den der bil... den der bil VDM'er. Hej, Manny, man! Spørg til Manny, man!